Så det, jeg står og siger, det er lyven. Jeg beklager mig, jeg lyver over for jer. Du lyver hele tiden. Ja, det er skidt. Men det er bare for, det er bare for, at det skal sælge, ikke? Og det skal sælge. Det er spænding. Ja, vi forsøger at øge spændingen. Når vi det? Når vi det ikke? Hej, hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbass, min kanal. Velkommen til Holst Grillfest. Her kommer jeg. Ja, jeg skal lige bare lige se, om jeg husker det hele, fordi det er ligesom, der er langt hjem. Når man ikke husker det hele, den kommer ikke med alligevel. Den havde jeg plan om, at jeg skulle være med, men det kommer den ikke. Kirsten har ikke fundet legetøj med. Jeg skal have nogle sko med. Godt. Yes, jeg har lige blapper på lige i øjeblikket. Og så føler jeg lidt, jeg er ved at dø af stress over ingenting. Det er typisk mig. Jeg skal lige se, om jeg har fået mine. Yes, det tror jeg. Jeg tror, der er styr på det hele. Så mangler jeg bare mine sko. Så skal vi lukke døren. Og så er vi kørt. Vi ses hos Holst. Ej, det gør vi nok ikke. Vi ses over på Sjælland, hvor jeg skal aflevere min datter og min woof. Vi er på båden, og min datter, hun er træls. Hun er træls hele turen. Så er vi landet over på Sjælland, og vi har haft en bådetur, der gik faktisk ud over al forventning i forhold til min hund. Det var faktisk lidt stolt af. Hun var lidt stiv til at starte med, lidt nervøs på, hvad filen er, alle de her omgivelser for noget, og de her rystelser, der er i omgivelserne osv. Der var masser af lyde. Så turen fra båden af, og så herover til de gamle, den, der sov hun. Hun var rimelig træt, lille buff. Det er helt hunde. Så vi lige haft et møde. Det har jeg optaget på den her overfor. Det er du. Ja, du er også fin, Kirsten. Ja. Altså, prøv at se der. Hvad er det? Ja, hvad er det? Og hvad er det for en? Hej med dig. Goddag, hej. Hej, goddag. Jeg ser der lige to der, hva' Kirsten? Og du måske for mig. Og du er så fin. Ja, goddag med dig. Og du er god på mod. Og det er så godt. Ja, det er så godt. Ja, det er så. Hov, hvad er det? Jeg kan se det. Og det er for godt. Hej, Batman. Og det er for godt. Du, det. Godt. Ja, var I dygtige. Det var så godt. Ja. Ja. Hej med dig, Gizmo. Fordi jeg gerne var sikker på, at jeg skulle zoome, men det hele foregik lige under mig, så jeg kunne lige så godt have taget det her kamera. God damn it! Men det gik faktisk også ud over al forventning. Det er simpelthen bare så lækkert. Det er første gang, hun møder hunden, som ikke er i snor, ikke er i træning eller noget som helst. Så det er også bare fedt. Det er faktisk lidt en optur det hele. Nu går vi lige ind. De gamle har spurgt, om vi har fået noget, om vi vil have noget at spise. Og det vil vi gerne. Vi vil gerne have noget at spise. Vi er lidt sultan. Det bliver man jo efter en rejse. Så det vil jeg gøre. Jeg har pakket taget min datter og min woofs ting og dumpe det. Få jeg noget at spise, få noget at drikke, snakke en delens masse med de gamle, så smutter jeg barnen der herude. Jeg skal lige køre dem ned, fordi de snakker om, at de vil gerne have kigget på noget udstyr til barnet. Det er noget med, at den skal have noget idrætstøj. Og vi efterlader hende der. Det er gået faktisk ud over alle forventninger. Hun er sat lidt fra, når de kommer for tæt på hendes mage. Men det er jo fair nok. Godt, jeg er den, der smuttet. Hej på jer. Ja, jeg kan lige så godt lade være med at lyve for jer. Vi er landet ude ved Holst, og jeg har været her. Jeg har fået en rundvisning i hele hans fantastiske matrikel her. Den er eddermame stor. Det er ikke så meget af selve matriklen, der står det faktisk. Alt det der byggeri, der er her. Der er bygninger lavet, og der er simpelthen så meget. Så yep. Men jeg var så den første, der kom, og så kom grisene. Hvad de hedder? Grisebasserne. Dværggrisene, ja, det er præcis. Vi har snakket, og vi har set, og vi har lige været rundt og se de forskellige ting og sager. Så det er bare dejligt. Lige har fået en idé om, hvordan hans matrikel er, hvordan det ser ud, og hvad der er her, hvad han byder på. Og så skal vi have rejst et telt på et eller andet tidspunkt. Men lige nu, så skal vi vist ud af handle ind, så vidt jeg kunne forstå på det hele. Og nej, nederen. Har jeg glemt det? Det tror jeg faktisk, jeg har. Det ligger oppe i Nykøbing, Sjælland. Så batteri og lader til den her nederen. Inklusiv ekstra kort. Nederen. Nej, det ligger derinde. Åh, guld. Jeg var lige ved at blive så del.
nederen. Men det er der grund til, fordi det ligger faktisk lige derinde, kan jeg se herfra. Min M3-pose, som jeg glemte til sidste Supernova, den var... Den ligger lige derinde. Så. Der er styr på tingene. Jeg vil lige tro, jeg har glemt den. Det havde jeg så heldigvis ikke. Hurra for det. Lad os komme ind og sige hej til gutteren. Nej, ikke Pinty. Det er bare mig. Men der har vi verden. Ikke hele verden. Hvem er det? Hvem fanden er det? Holst, det er mig. Lige præcis, det er Holst, det er ham. Holst har inviteret os på en køretur. Yeah. Så nu kører vi til en nærliggende by. Det var lige en skridtoptagelse. Det stikler. Jamen, jeg vil lige have en skur. Hold øje med spejlet. Altså. Jeg sidder her. Hvad sker der, baby? Hvad kører vi? Kører vi baglæs? Okay, fair nok. Det var da godt. Skal vi lige... Vi skal ud og handle. Right. Og vi skal ud og handle. Og vi skal ud og handle. Og det har vi bare glædet os til. Og vi skal ud og handle. Og det har vi bare glædet os til. Og det har vi glædet os til. Har du to? Hvad? Hvad? DK2. Nå, nej, ja, nej, det er den, jeg købte den af. Der står DK2 eller 02 på maskineriet her. Du kan se det her. Kan I se, der står 02 der? Ja, det kan jeg godt. Helt op i masken på jer. Nå, jeg vil spare lige lidt på batteriet, fordi jeg glemte batteri derhjemme. Så det her, det lyver lidt over for os. Det ved vi alle sammen. Holst Panda. Jeg er meget miljøbevidst og meget nærig. Så jeg pander jo, så jeg sparer hver en krone, jeg kan. Vi er jo et sted, altså vi er jo lige på grænsen sådan til, at man kan jo tage over med Tysklandsfærgen og sådan nogle ting der, og så få noget grænsehandel, men hos mig der er altså mange af dem her med pantlogoer på, så vi panter lidt en gang imellem. Det han siger, det er bare, at han drikker hele tiden, det er derfor, det ser sådan ud. Jeg drikker hele tiden. Der er bajer, og der er bajer. Det er bare i forklædning. Der er flest Pepsi Max'er i. I skal ikke tro på alt, hvad I hører. Brumbassen, han er lidt dårlig til at optage, så han har ikke optaget alt det, vi har handlet ind. Eller hvis han har, så kan det være, at han har lavet lidt sjovt. Nej, det har det så ikke. Det har du ikke, Men vi har jo den her kæmpe vogn her. Vi har den her kæmpe vogn her med ting og sager. Man kan jo ikke rigtig høre mig, hvis jeg ikke snakker direkte ind i mikrofonen. Mikropeten. Men jo, vi har den her kæmpe vogn, og der er for 1300 kroner her i varer. Ja, det var tæt på 200 kroner fra. Men vi skal lige have fyldt ind. Det gør vi så bare lige ved at smide ind, sagde han, eller var det tipvognen, eller hvad var det, du sagde? Det er tæt på. Okay. Et eller andet i hvert fald. Vi stavler bare stille og roligt. Ellers så kører vi bare hele vognen ind. Og så stikker vi af med lortet derovre. Ja, så... Nå, nej, det er din egen penge, der er i vognen. Men vi kan gøre sådan her, så er bilen fyldt. Og sådan det er! Så er bilen fyldt, og vi mangler lige det her. Vi mangler lige det her, men det går nok. Og Brumbassen, han står sådan helt og skinner. Ja, jeg bare holder op, han arbejder effektivt. Han arbejder effektivt. Jeg får i hvert fald filmet noget, men væsentligt med mig. Lad os se at komme afsted. Og så er vi henne hos mig. Ja. Og hvis Brian har redigeret det godt, så kommer han lige frem. Sådan her, og gør sådan her. Så virker det bare rigtig godt. Hen i studiet. Så, men nu er vi kommet frem, og nu skal vi have tømt bilen igen med alle to samme ting og sager, så vi kan komme ind og få lavet noget. Nej. Foyer. Noget foyer. Vi skal have foyer. Hvad? Vi skal have foyer. Ja. Jeg tror lige, jeg satte det hele i køleskabet, men det havde jeg så tydeligvis ikke. Kartofler, de skal ikke i køleskabet, men det skal det her. Det har jeg simpelthen lige valgt at overse, åbenbart. Og det køleskab derovre, det har jeg ikke været særlig god til at fylde. Jeg er mega dårlig. Der var fire hele tomme hylder, jeg bare kunne tage ære af. Har jeg valgt at bippe det op? Ja, det har jeg. Trist. Ja, det er mega trist. Det er faktisk en god kommentar. Trist. Holst laver mad. Slow motion. Mag skal have kærlighed. Ja, det får det så. Holst. Ikke rigtigt i dag. Mag for hay. I dag får det ikke noget kærlighed. Mag for hay. Jamen, der er ikke rigtig noget at sige. Holst laver noget. En masse mennesker kigger. Nu skal lige høre en ro, der er. Svin, det bliver fodret. Hvad sker der her? Jeg bruger snart resten. Han flækker flyet. Og jeg har revet cheddaren til ham. Cheddaren. Nej, cheddaren. Cheddaren siger cheddar. Og alle de andre jokes, I venner. Og jeg efter lige nu Jule. Jule, jeg låner din idé. Det er lige bestemt. Eller, undskyld, må jeg have lov? Du kan bare så låne lige sådan. Ej, det hjælper ikke. Jeg låner lige din idé, den er god. Det er med en god mag. Tak. Det var så lidt.
Det smagte sindssygt godt. Jeg synes virkelig, det smagte godt. Det er længe siden, jeg har fået køsauce og spaghetti. Ikke min anden med. Og så med cheddar. Det er faktisk ikke. Jeg kan godt anbefale det. Så har Martin simpelthen stået i køkkenet med den der og lavet pandekager. Så der er pandekager i store baner. Og nu sidder grisebasserne igen og spiser egen. Yeah. Med is og hele baduljen. Ah, det ser godt ud. Og resten er til mig. Så der er ingenting til mig. Jamen, så går jeg igen. Okay, godt. Hej, hej. Gengang, gengang, gengang. Hvem er i køkkenet endnu en gang? Ja. Yeah. Folk, kom selv. Og hvad er klokken? Det er, hvad klokken er. Min. Og vi er vist nok bagefter på skema. Men altså... Ej, det er vi tager det stille og roligt. Vi tager det stille og roligt, og så ser vi, hvad der sker, og så tager vi det stille og roligt. Men det var første år, vi er her, så det, vi kender ikke rigtig planen. Der må godt være sådan lidt... Der må godt være sådan lidt rolighed omkring det. Jeg tager det stille og roligt. Jeg kører bare derudad. Ikke også, Julie? Kører. Nej, vi skal ikke køre. Vi skal flyve. Okay. Men ikke nu. Først i morgen. Hvor der kommer kål. Så, men vi tager en Top Pepsi Max, og så kigger vi på det. Nu skal vi lige have ryddet køkkenet lidt. Så i morgen så skal jeg støvs ud herinde, fordi jeg sviner da godt nok på gulvet, når man laver mad. Men ellers så kører det bare, som det skal. Så det, jeg står og siger, det er lyven. Jeg beklager mig, jeg lyver over for jer. Du lyver hele tiden. Ja, men det er bare for, at det skal sælge, ikke? Og det skal sælge. Det er spænding. Vi forsøger at øge spændingen. Når vi det? Når vi det ikke? Jeg har en bøtte surstrøm. Jeg har en bøtte surstrømning, vi kan spise, hvis det er brumbas. Jeg har lige siddet og set en video med Julle, der er spærret ind i en bil, sammen med tre andre unge mennesker. Og så er der kamera holdt rundt om, og lys ind på bilen. Og de er godt nok ved at kaste op. Ud over det hele. Jeg gør næsten ikke. Næsten ikke. Faktisk næsten. Men hvis I gerne vil se det, så er der link ned i beskrivelsen på Jules video. Nej, det må du ikke sige. Men kan jeg huske det? Så skal ind på Jules YouTube-kanal, Brian. Hvis han har glemt det, ikke? Hvis han har glemt det, så kan I bare skrive ned i kommentarfeltet, at I gerne vil have linket. Så skal han nok smide af linket. Så skriv ned i kommentarfeltet, og husk at like den her video og subscribe, ikke? Det er mega dårligt til at sige, så det bliver jeg aldrig nogensinde bombarderet med herovre. Det beklager jeg. Men han er mega sej til at huske på, at det skal huskes at siges. Klokken er mange, og jeg er taget til fange. Og jeg ved ikke, hvornår vi skal i seng, men det gør vi nok snart. Men ved du hvad? Nu går vi i seng. Vi ses i morgen.